Det, at min mor hun lider af depression, har været en af de helt store grunde til også at tage afsted på det her projekt. Jeg håbede inderligt, at turen kunne hjælpe hende ud af hendes depression, som det også har vist sig og har gjort. Det at være omgivet af natur og specielt vand, det giver en beroligende effekt, som man har svært ved at få på andre måder. Og det har hjulpet min mor ud af hendes depression, og hun er faktisk ud af hendes behandlingsforløb. Og det er jo kæmpestort, altså det er en af de, måske det største mål på den her tur. Og også en af grundene til, at vi støtter Depressionsforeningen og Julemærkehjemmet. Men det at være ude i naturen og være i den ro natur og lytte til havet, det kan hjælpe folk med at komme ud af depressioner eller andre sværheder. Det, som åben vandsvømning giver mig, det er at komme fuldstændig ned i tempo. Det giver en ro, når forholdene vel og mærket er stille og roligt, så kan man simpelthen nyde det, og så ligger man ørerne under vand, og du er ligesom bare i elementet, og det giver en fuldstændig ro. Man kommer, tankerne glider væk, og du kan ligesom falde helt ind i det at svømme, og komme ind i en rytme, hvor armene bare kører, og der er ikke nogen, der forstyrrer en. Det synes jeg, det giver mig rigtig, rigtig meget på den måde.